Okay, hej. Vi sagde, at vi ville lave en Askers video, hvor vi svarer på spørgsmål. Ja. Og vi starter med mine, fordi Ja. Esmeralda har skrevet. Ja, okay. Det første spørgsmål er fra Natasha Skrøder. Undskyld, hvis vi ikke udtaler det rigtigt. Okay. Okay. Den sjoveste ting, jeg har lavet sammen. Det var... Var det? Vi tog billeder. Ja, vi var ude og tage en hel masse billeder i hendes have, og nogle af dem var ret dårlige. blev ret mærkeligt. Ja. Tag den lidt på det. Okay, det næste. Hvad synes I om mig? Er det en af de hedder? Det er Ali. Ali. Vi synes, du er herlækker. Ej, vi kender dig ikke engang. Nej, hvad fanden er det? Ja, okay, vi kender dig ikke. Det er jo lidt mærkeligt spørgsmål. Næste er fra Victoria Rukio. Du kan ikke sige deres spørgsmål. Nå ja, Victoria et eller andet. Ja. Og hun siger frugt versus kage. Totalt kage. Ja, selvfølgelig. Ja. Næste er fra Freja. Hvis I var statsminister, hvad skulle de nye regler så være? Man fik penge for at gå i skole. Okay, næste er fra Sofie. Vi kan lige se en fra 1 til 10. Du har ikke svaret på den endnu. Har jeg ikke? Nej, helt, man kan ikke se dig. Nå ja, men det er bare det samme. Okay. Hvad er det næste? Hvor du gik ind på? Ja, det er fordi 1 til 10. Nå, okay, vi skal bedømme dit udseende, Sofie. Okay, fra 1 til 10. Jeg kender dig ikke, men... 6. Ja, det er omkring. Og det er ikke fordi 5 er grim eller noget. Nej. Det er sådan normalt. Okay. Ej, så skal Freja, hvem kunne I date fra Limbo? Ej, det ved jeg ikke. Jeg kender bedst... jeg kender nok bedst Jakob, tror jeg. Fordi... Og det er sådan noget fint. Nå, det er Mark, ham der. Den onde, eller hvad skal man sige? Jeg kender ikke nogen. I vil nok tro, jeg vil sige Bøje, men jeg tror, jeg vil sige Jakob / Mark. Okay. Fra Lasse. Mit udseende fra 1 til 10. Lad os lige tjekke ham. Nå, der er ham der. Undskyld. Udseende fra 1 til 10. Du er slet ikke med på kameraet. Jeg siger også 6. 7. Ja, jeg siger, det er 5, 6, 7 stykker. Og pæn. Ja, okay. Okay, hvad er livret? Pizza? Eller sushi? Pizza. Nej, indisk mad. Det smager vildt godt. Nå, hvad elsker I mest? Slik? Esmeralda. Amanda. Nej. Det var for sjov. Hvor gammel er I? 12? 12. Jeg er ældre end hende. Ja, det er hun faktisk. Og jeg går 7, hun går 6. Ja. Hvor pæn er jeg fra 1 til 10? Freja, hvor pæn er jeg? Okay, hvor pæn er jeg fra 1 til 10? Lad os gå ind på den. Jeg kender dig ikke, så jeg tjekker. Nej, vi kender. I behøver ikke skrive det der, hvor pæn er vi fra 1 til 10, for vi kender jer engang. Så. Okay, det er hende her. 5, 6, 7. 6. Ja, det er omkring. Tara. Du er slet ikke med på billedet, sgu. Undskyld. Det pinligste øjeblik i jeres liv. Det var da vi var i gang med at optage Limbo, og så faldt jeg under en optagelse, og de har det på film. Og jeg ser vildt dummer. Det ved jeg ikke, det er der mange. Ja. Det kan jeg sgu ikke huske. Okay, hvor gamle er I? 12. Hvor høje er I? 61. 1,62. Det vildeste, jeg har prøvet nogensinde. Kan jeg ikke huske. Nej, jo. Det var nok at komme med i Limbo. Nej, okay. Ja. Bedøm jeres udseende fra 1 til 10. Altså hinandens? Jeg siger bare hinandens, det er nemmere. Okay, jeg siger 10,9. Jeg siger 10,10. Okay, ja. Okay. Eller 10,9, hvis man skal det. Okay, bedøm mit udseende fra 1 til 10. Hvem fanden er Tara? Tara? Fedt navn. Ja, mit hår. Fedt navn, okay. 8. 7-8, ja. Ja. Er I bedste veninder? Nej, det er vi ikke, men vi er gode veninder. Men vi er gode veninder, ja. Hvad er klokken lige nu? 22:36. Men hvorfor spørger du? Okay, what the fuck. Camille, kender du mig? Nej. Heller ikke her. Maria, hvad synes I om mig? Du er vildt sød, og jeg elsker dig rigtig højt, og vi ses. Håber i hvert fald, at du kommer med til at være med i Limbo 3. Og Esmeralda synes også, du er vildt lækker. Jeg kender dig ikke. Nå, det er... Det er hende fra Limbo. Ja, det og hende, er det ikke hende, der spiller Dølla? Jo, det er det. Ej,
Hende følger jeg på... Nå, okay, what the fuck. Hun kender dig. Hun kender dig faktisk godt. Okay. Cecilie, hende kender jeg også. Hvad synes I om mig? Du er vildt lækker, og jeg savner dig vildt meget hest. Hest? Ja, vi kender hinanden. Hun kalder mig Gid, jeg kalder hende hest. Og jeg håber, at vi ses snart, og at du kommer med til at være med i Limbo 3. Og hun er så med i Limbo? Ja, hun er statist. Nå, jeg kender dig ikke. Mathilde Høgh. Nå, jeg må ikke sige det. Nå. Jeg ved godt, du ikke rigtig kender mig, Amanda, men hvad synes du om mig? Kender dig ikke? Jo, altså vi har gået til billedkunst sammen, så jeg kender dig godt lidt, men du virker rigtig sød, og vi snapper tit sammen. Og snapper. Snap. Okay, vi tager lige en pause, vi skal lige finde. Hej igen. Nu har vi nogle nye spørgsmål. Og det er fra mig? Ja, hendes spørgsmål. Okay. Den første er fra Lea. Hende kender jeg ikke. Og til mig. Du skal have en billede. Ja. Savner du den fra Brasilien? Ja, rigtig meget. Vil du tilbage? Og til Amanda, kunne du tænke dig at tage til Brasilien? Okay, der har jeg fundet. Okay. Fra Mikkeline. Hvad synes du om mig? Jeg synes, du er vildt sød, og du går i min klasse, og du er vildt lækker, og jeg elsker dig, og hvis jeg vil lesbisk, vil jeg komme sammen med dig. Seriøst? Okay, dig. Du kender hende ikke, men... Hvad synes I om mig? Jeg synes, du er fin nok. Jeg kender dig ikke. Hvad er jeres yndlingsslægt? Det her. Ej, det er nok den her. Nej, det er det ikke. Det er Haribo. Nej, det er M&M's, jeg tror. Eller popcorn. Popcorn ikke slik. Nå, hvem er jeres bedste veninde? Dig, min skat. Ej, jeg ved ikke. Jeg har mange bedste veninder. Popcorn er slik. Ja, vi er næste spørgsmål. Bedste veninde? Jeg har mange. Jeg har ikke sådan en bestemt bedste veninde, jeg går rundt, der har sådan en halskæde med. Nej, det hedder kun der med min. Nå, okay, lige meget. Hvem er I fan af? Jeg er ikke fan af nogen, men jeg kan godt lide Justin Bieber. Jeg er fan af mig selv. Ej. Jeg kan rigtig godt lide et band, der hedder Fun. I kender dem nok ikke. Og så kan jeg rigtig godt lide... Jeg kan rigtig godt lide mange ting, altså. Næste spørgsmål. Okay. For Maja. Hvad er din livret? Pizza? Har vi ikke svaret på det? Jo, men den er jeg sagde indisk mad og pizza. Er du vild med nogen? Nej. En, I kender. Man har en hemmelig beundrer. Okay. Jeg er vild med en, men jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det. Hjælp. Men god, altså, jeg ved ikke, om det er en pige eller en dreng. Lad os håbe, det er en dreng. Lad os så sige det inden for din klasse. Så gå hen og spørg om det er, at du må få noget hjælp til noget matematik, eller om du vil være i gruppe med ham, eller sådan noget. Meget sådan diskret, eller sådan noget. Eller hvis det er sådan noget udenfor, så spørg sådan om, hvad den hedder, hvis der er nogle af dine veninder, eller om du er bedre venner med nogle drenge, der kender ham, eller sådan noget, så spørg om I kan hænge ud sammen, eller om han bare vil med et eller andet sted, hvis du er modig. Ja. Du kan også bare få hans nummer. Hvordan skal man sige til sin mor, hvis man er blevet gravid? Du skal bare... jeg har en god idé. Det er din mor, bare sige det. Du skal skrive til hende, du har fået piercing, du har fået farvet hår, altså læg en besked på hendes seng, eller et eller andet sted, hvor hun er. Du har fået piercing, du har fået farvet hår, du er flyttet med din 56-årige gamle kæreste til Åbenrå og bor i en skraldevogn, og hvad den hedder... og I lever af alt muligt lort, og at du har det fint og sådan noget, og så skal du bare skrive til sidst, det er bare for sjov, men jeg er så blevet gravid, så vil hun forstå det. Så vil hun sådan tro, hun vil tænke på alle de ting, der vil ske, bortset fra, at du er blevet gravid, men jeg håber ikke, du er blevet gravid. Mira, hvad synes I om mig? Du er fucking nice. Du er rigtig dejlig, og du er vildt pæn, og jeg savner dig. Og sød, og du synger fucking godt, og du har været med i Annie og Nej. Du er rigtig sød, og jeg savner dig. Og jeg har ikke set dig i 100 år. Og jeg har svaret. Okay, er du færdig? Jeg skal spise mere slik. Okay, tak for i dag. Vi ses. Hej.